Salute each other in respect, and afterwards salute you. And you will of course salute them also. Og de vender så efterfølgende ud mod jer og modtager jeres hyldest. Mine herrer, må Gud være med jer og lade den bedste ridder vinde. Må jeg bede jer ride til jeres udgangsposition. I rider 4 ridt i dag. Og i min store visdom har jeg besluttet mig for, at vi begynder med den første. Mine herrer, første ridt. Lad os se det. Hey! 2 træffer. 2 hits. 1 broken lance. 1 knækket lanse. 2 point til Ulrik Lilje. 2 points to Ulrik Lilje. 1 hit without broken lance. 1 træffer uden knækket lanse. 1 point. 1 point to Wolfram fra Lauterbach. Det betyder, at efter første ridt er stillingen 3 point til hr. Ulrik Lilje, 1 point til hr. Wolfram fra Lauterbach. After the first ride, 3 points to Ulrik Lilje and 1 point to hr. Wolfram fra Lauterbach. You take the second ride and the ridt, mine herrer. Lad os se det! Ja! 2 træffer, 2 hits, 2 broken lances, 2 points to hr. Ulrik Lilje, 2 points to hr. Wolfram fra Lauterbach. Det betyder, at stillingen for nuværende er 5 point til hr. Ulrik Lilje, 3 point til hr. Wolfram fra Lauterbach, 5 points to hr. Ulrik Lilje, and 3 points to hr. Wolfram fra Lauterbach. Vi tager tredje ridt. Prepare yourself for the third ride. Mine herrer. Lad os se det! Op de vlaggetjes zijn al op. 2 hits again, en dobbelt hit, stadigvæk, dobbelt træffer, en knækket lanse, 2 point til hr. Ulrik Lilje, en knækket lanse her også, 2 point til hr. Wolfram von Lauterbach, 2 points to each knight, hvilket betyder, at stillingen inden sidste ridt, det er 7 point til